Men det vi jo fejrer i dag, det er faktisk intet mindre end en Danmarks premiere, og det er en meget, meget vigtig en af slagsen, fordi vi altså i dag står i Danmarks første miljømærkede butik. Ej, jeg synes, det er svært at skulle slippe. Tillykke med det flotte certifikat. Irma er blevet miljømærket, Svanemærket. Tillykke. Tusind tak. Tusind tak. Jamen, det er jo en gevinst for os alle sammen, fordi vi netop nu har fokus på, at butikker altså også kan blive Svanemærket. Og så sætter vi en ny standard med det. Jeg håber på, at der kommer mange flere. Vi har 400 Svanemærket butikker i Sverige, og jeg synes, vi skal prøve at slå antallet, sådan, så vi kan få flere end 400 i Danmark også. Jeg ved godt, det er ambitiøst, men altså, nu har vi taget startskuddet i dag, og så er det bare med at komme ud over stepperne. 5, 4, 3, 2, 1. Løb! Løb! Nå, skulle vi gå eller løbe, eller hvad skulle vi? Hvad? Er den ikke Svanemærket? Jo. Hvor er det? Tusindfryd. Nej, hvor er den? Der plejer der at være sådan nogle skilte, hvor der sådan en grøn skilt, hvor der står økologi på. Det ved jeg da. Så meget ved jeg. Prøv at se, der er noget her. Der er økologisk. Her. Er den der? Næste. Hvad står der? Kokos. Nej. En kokos? Den har jeg sgu ikke i min husholdning, du. Ved du, jeg har den hårde kokos, men det er jo så... Det kan jo godt være... Jo, hvad er det? Har du... Den der? Det var det. Og hvad så sidst? Toiletpapir. En forbruger kan opleve alt lige fra, at der er mange miljømærkede varer, der er økologiske varer, der er tydelig skiltning med, hvor man kan finde dem, og så er der styr på alt det, der hedder energi. Det vil sige, at der er styr på kølemontre og belysning og alt muligt andet. Så man kan være sikker på, at man er et mere miljøvenligt sted at handle. Er det den kasse? Ja. Hvad kasse er det? Nej! Er det den anden kasse? Så har vi mindre. Hold da op, hvad er det? Er det rigtigt, de ting, som I har, eller hvad? Ja. Skal vi lægge det i en kurv, eller hvad? Det er jo ikke overraskende, for det er jo fuldstændig, som undersøgelsen også viser, at det er kvinderne, møderne, som har højst kendskabsgrad til Svanemærket og miljømærker og det hele taget, og som også handler flest ind. Men så kan vi jo glæde os over, at Irma har gjort det meget nemmere for herrerne at handle trygt og sikkert ind, for det er så nemt. Og ministeren. Hold da op. Nej, hvor er det helt. Det er smukt. Tak for jer.